Ja, så er vi kommet til Skamlingsbanken. Og Skamlingsbanken har jo noget, der er helt specielt i forhold til Himmelbjerget, for Skamlingsbanken har en talerstol, og det er den, jeg står ved her. Man kan se her, rundt om talerstolen kan man se en masse mindeting, blandt andet hvem der talte, og det er så i 1844, man kan se talerne her. Og det var Grundtvig, Orla Lehmann, Karl Ploug og Marion Goldsmith. Og om på den anden side, der er noget, der er ganske interessant, for der kan man se, at der er graveret et bager ind her i siden. Det er der mange, der måske ikke lige tænker over. Men det er fordi Peter Hjort Lorentzen, han talte dansk ved de tyske stænderforsamlinger. Og det er det, der faktisk gør, at vi får det første møde på Skamlingsbanken, kan man se, 1843. Det er simpelthen, man lavede det, der hed Sprogets Fest, fordi det, at han talte dansk, det var næsten, det var helt unikt, fordi sproget ved stænderforsamlingen hernede, det var tysk. Og fordi han gjorde det, så kom der sådan en masse polemik omkring, hvor man kunne tillade sig at tale dansk. Det, der kom i referatet fra, da han talte dansk dengang, det var, at man bare skrev, at hver gang han havde talt dansk, så stod der, at han talte bare dansk. Men referanten kunne faktisk godt dansk. Så i det første originale referat, der stod der, hvad han sagde. Men da det blev renskrevet, så kom der bare til at stå, at han talte bare dansk. Det, man så lavede Skamlingsbanken fest for, det var jo simpelthen sprogets fest. Og det er derfor, da H.C. Andersen han kommer stormende fra Paris hertil og ankommer, der tror han jo, det ser ære for ham. Men H.C. Andersen kommer lige, da man overrækker det sølvbager der til, Peter Hjort Lorentzen. Så han bliver temmelig fornærmet. Omkring Skamlingsbanken er der jo også det at sige, at hvis man ikke havde lavet det her kæmpe fest, som jo i virkeligheden også er et udslag af populariteten for Himmelbjergsfesterne, så var det muligt, at den splid, der var imellem hertugdømmerne og Danmark, den ikke var blevet så stor. Det er jo klart, at når man begynder at presse det danske sprog ned over hertugdømmerne, så øger man risikoen for, at de bliver utilfredse. Der var jo i visse områder ned igennem Slesvig, der var tysk kirkesprog og dansk skolesprog. Det var sådan lidt forskelligt, hvor man havde skolesprog og kirkesprog og alt det der. Så der var sådan nogle specielle zoner på vej ned igennem, og det var også noget, der gav problem.